Du kan give et rum en helt ny karakter med nogle få farveændringer. Og nyt liv til gamle møbler med lidt maling. Det gælder om at få genbrug og interiørtrends til at gå op i en højere enhed. I denne film vil vi vise dig, hvordan du maler en stol. Sørg for, at stolen står på noget, så du kan komme til at male nederst på benene. Et godt tip er at bore huller i stolebenene og isætte en skrue. Vask med Jotun husvask, som fjerner gammel snavs, og lad stolen tørre. Derefter bruger du en skraber for at fjerne gammel maling, inden du sliber med sandpapir eller en lille slibemaskine. På den måde får du jævne overgange og en fin og glat overflade. Fjern støvet med en mikrofiberklud eller en lille kost. Nu er alt klart til forarbejdet. For at give stolen et ensartet underlag, påføres et strøg Jotun hæftegrunding universal. Den giver også en god hæftning for malingen. Hvis stolen er af ubehandlet fyrretræ, påføres et strøg Jotun knaster spærregrunding, der forsegler knasterne. Mal med en egnet pensel eller en lille rulle og efterstryg med en bred pensel. Når grundingen er tør, spartler du småskader med Jotun spartel til træ. Når det er tørt, sliber du let og fjerner støvet. Er der mange mærker, får du det bedste resultat ved at spartle af flere omgange. Brug fint sandpapir sidste gang du sliber, så overfladen bliver helt glat. Som topstrøg påfører du to lag Lady Supreme Finish i den valgte glansgrad. Der er mange små flader på en stol, så det er godt at have flere forskellige pensler klar, så du kan komme til at male overalt. Efterstryg med en bred pensel, så malingen flyder pænt ud. Arbejd i et jævnt og effektivt tempo og mal et felt ad gangen, så du undgår synlige overgange. Slib overfladen let mellem de to lag topstrøg og fjern støvet. Dette giver en ekstra fin og jævn overflade. Husk at se efter, om du har malet alle sider på stolen, inden du sætter den til at tørre. Til møbler, døre og lister anbefaler vi Lady Supreme Finish. Med et par strøg maling har du givet nyt liv til en gammel ven. Gå ind på jotun.dk for at bestille farvekort og få gode råd og inspiration.